Bredstrøm fra Kristendemokraterne, fordi hun har da en holdning til tingene. Noget af det, som jeg efterlyst her i programmet. Det, som er Kristendemokraternes største ønske, det er, at vi bliver ved med at sikre, at den offentlige støtte, som bliver brugt i kulturlivet i Danmark, at den understøtter og værner om de positive kulturværdier. Vi politikere skal måske have blandet lidt mere ind i, hvordan tingene bliver brugt. Om de folk, der sidder og fordeler pengene, også gør det korrekt. Og hvis vi så oplever, at der bliver brugt statspenge til noget, som måske ligefrem, som jeg vil definere som nødbrydende, ja, så har vi mulighed for at sige, stop lige en gang. Så det var rigtigt. Skal vi ikke lige ind og revurdere her? Men for eksempel ekstremt pornografisk kunst. Jamen, hvis man kigger rundt i vores danske samfund, så er der meget kunst, som man tænker, undskyld, behøver vi at se to mennesker i et samleje så åbenlyst? Altså, der er der mange situationer, hvor man tænker, det her det er simpelthen gået, der går vi over stregen. Det er ligefrem pinligt for vores børn at stå på. Og når jeg taler om det her med, hvad der ikke er oplysning, så taler jeg nok meget om det voldsomme og det voldsomme fotografiske i stedet. Som nogle gange er i kunst.